dernede i Tæverslot, der er dernede. Her så er langt op med de sten, der ligger hele vejen rundt. Jeg kan ikke bedømme det. Ja, men du kan se, hvor de sten der ligger hele vejen rundt der. Der er sådan noget bølge. Og altså på det, du kan se så flot grønt her, det er ikke værd, så kommer saltvand ind. Det ødelægger alt det grønne.